Christianshavn er kompromilløs jazzmusik, bidende saxofoner. Du glimter i natten som en tordensky. Mit navn er Laurits Manuel, og jeg er 29-årig eksiljyde, der spiller musik i mit liv. Skriver sange på dansk. Jeg står op om morgenen, går rundt på Christianshavn i musikvideoer. Og jeg elsker den her by. Altså, grund til, at vi valgte lige præcis Christianshavn som location, det er meget den her, de her tømmermandsmorgener, hvor jeg har brug for at gå en tur eller sådan noget. Det her skulle altid være på Christianshavn. Så vi gik, filmholdet og jeg, og ventede på, at der var nogle solskinstimer. Det var sådan nogle ret grå dage, så skyndte vi os ud og skød på Christianshavn. Altså, det er bare en lækker setting, ikke? Altså, også fordi du får så mange flotte bygninger og går forbi kanalen med de gamle både og solen skinner. Altså, det er sådan et sted, hvor man bare kan sådan forsvinde lidt ind i sine egne tanker. Ikke? Altså, sådan, verden giver en så meget selv, så man behøver ikke sådan at stille nogle krav til den. Der sker sgu altid et eller andet på ved Christianshavns kanal. Det eneste, jeg lærte ved at opleve verden, er, at jorden gik under i dag. Jeg er jøde, men jeg er flyttet til København i en alder af 21 år. Og altså, jeg blev bare forelsket i Christianshavn med det samme. Ja, altså, jeg har også gået på uddannelse meget tæt på. Altså, jeg har sådan hver dag, altså i 5-6 år, sådan, skulle forbi Christianshavns Torv hver eneste dag. Ja. Så sådan uden rigtigt, altså man kender efterhånden, hvis man lige sådan stopper op og tænker over det, sådan hver eneste brosten og hvert hjørne og alle knejperne om natten og gåturene med to-go-kaffe og en kæreste i armen om formiddagen en søndag og sådan noget. Så, ja. Der langsomt forsvinder, er du hos mig? Det er sådan en blanding af de skæve typer og de intellektuelle, der ligesom mødes, og kunstnerne, ikke? Altså filmskabere, musikere, dansere, skuespillere. Christianshavn er omskifteligt. Jeg så ikke noget, da jeg kiggede i spejlet, og vejen er til, har jeg glemt. Jeg er din for evigt, men kommer ikke hjem. Yeah.